Har du så jeg kommer på blog video igen. Det er mange der er tænker shooting sådan ringer på video sådan ringer. Det er mange som er tager til den Har du jeg bisong i til at bare som mange som mig på bagen nogle bisong der som er sådan Hej, jeg så jeg TG Moment blog channel nå. Det er mange der tænker shooting sådan der ringer mig. Det er mange som er tager til mig igen. Hej, så ja hej na. No. Hi. Like, hi, the number. Oh no!